Hej alle sammen, nu kommer en sang på YouTube, nu hør sen på den 5. maj på pandedag, det er så vigtigt, så spark ud, og der er HDKFs pandedag, og der synger nu, og der sender den på Facebook, der er den der i morgen. I nat kommer en ny sang fra mig, og en ny YouTube fra mig. Og det... Er klar? I synger med på pandedag. Ni sang den her musik her på... Nu. Jeg har bare sådan, hvad kunne være den fedeste dag, hvis jeg skulle gøre samfundets vokter? Dagernes lys, sjælefredets kilde, og to sandhed til mod fredens skaber og passiveret for stokkurs. Og all lives matter, det er det, vi er for. Pas modus, hvad du kan, kæmper for det danske land, ved at lade muslimer om at gå. Når en fest er gået i gang, samles folket med det samme, alle humorerne kigger på. Jeg synes, I er sendt på pandedag. Og der ligger man, der får det ligger med rødbog. Ja, jeg håber, det kunne gøre for pandedag. Og I sendt på pandedag, kom kurs. I sendt på ham, det er vigtigt. Så får det vigtigt. Ja. Og der sidst for det nu her på YouTube. Der det sidste min YouTube-kanal, der holder op og filmer selv. Ja, det er min sidste gang her. Hej, jeg er Rasmus. Hvad kunne være den fede til dag, hvis jeg skulle gøre samfundets vokter? Dagernes lys, sjælefredets kilde, og to sandhed til mod fredens skaber og passiveret for stokkurs. Og all lives matter, det er det, vi er for. Pas modus, hvad du kan, kæmper for det danske land, ved at lade muslimer om at gå. Når en fest er gået i gang, samles folket med det samme, alle humorerne kigger på. Thank you.
kan man. Altså. Og det ses, kommer den nu, så godt, det ses, hej.